nissebande nisser er så glade. De skal tømme mange, mange, mange fade fyldt med risengrød. Nu er det jul, nu er det jul. Alle nissebande nisser er så spændte på, hvor mange, mange pakker de skal hente. Om pakken den er blød. Højt oppe langt mod nord, der hvor julemanden bor, og kigger fra sit vinterskjul. Der står hans venner klar til den tur han tager, så det kan blive en dejlig jul. Men hvad nu, hvis de ikke kom, de pakker der skulle komme? Og hvis alle fadene var tomme, hvem mon der så kunne være sket? Er han træt? Har han grædt? Er han syg og svær, smittet og forkølet? Løber næsten ned i nisseølet, eller har han det skidt? Højt oppe langt fra nord, hører vi ikke spor. Hvor er han i sit vinterskjul? Får vi noget svar? Er hans kage klar? Og bliver det mon en dejlig jul? Nu er det jul,